Hallo YouTube. Her i dag vil jeg vise jer, hvordan man fjerner toolbars. Altså sådan nogle som herovre, hvor der står prøv til der, eller der er noget galt med computer, klik her for at opdatere. Det er virkelig helt spat, og jeg prøver at finde ud af, hvordan jeg fjerner det, og det fandt jeg så ud af, det var jeg virkelig glad for. Så nu vil jeg vise jer det. Først går man herover, så går I på indstillinger. Bagefter så udviser. Og så herover, altså jeg havde lige før to andre ting. Så står sådan, så er det sådan en skraldespandmærke her. Og så der skal man klikke, men af en eller anden grund kan jeg ikke fjerne Ask toolbar. Det kan jeg også virkelig godt fjerne. Men det kan jeg vist ikke. Men jeg fjerner de to ting. Og så nu her, jeg har ingen toolbars. Det er jeg glad for. Så det er meget simpelt, og ja, det var det jeg skal gøre. Så det var det. Så husk at like, subscribe for mere videoer ligesom de her. Se.